Hej, jeg hedder Roland. Jeg arbejder som instruktør hos PeopleNet. Jeg har i mange år arbejdet med Microsoft Software og oplevet, hvordan Excel i mange år har været BI state of the art værktøjet. Men nu er det Power BI, der er det nye sort. En del af den samlede Power BI-proces, det er at designe intuitive, også nogle gange interaktive rapporter, så de ikke kun bruges til print- eller PDF-filer. Slut på rapporterne kan nogle gange jo selv have brug for at søge efter data, vigtige informationer, som ligger gemt nede i rapporten. På kurset fokuserer vi udelukkende på at oprette rapporter, så du slipper for alt det nørdede, ETL-processen og datamodeller og DAX. Der er fokus på opbygningen af rapporteringen. Vi starter dog lige med en kort introduktion til, hvad er grundlaget for rapporteringen, og det er den såkaldte datamodel. På kurset opbygger vi rapporterne i Power BI Desktop, som er et gratis lokalt værktøj, forholdsvis intuitivt at komme i gang med. Det er ikke kun drag and drop, klik, men vælger du senere at designe dine rapporter via Microsoft Cloud Service, så vil du kunne meritoverføre de ting, vi arbejder med, metodikker og elementer, en til en. Du lærer at designe og formatere forskellige figurer. Det kan være tabeller, diagrammer, og vi kigger sågar også på landkort. Det er der flere og flere, der vælger at benytte sig af. Og undervejs nævner vi også nogle gode designprincipper, inspireret af rapport-design-guruerne. Du lærer også at implementere de her interaktive effekter, som sagt, så kollegaerne ikke bare sidder og kigger på en statisk PDF-fil, men altså ligesom selv kan grave sig ned i dataen, gå ned i motorrummet og finde den kritiske værdi. Vores erfaring er dog, at efter et kursus kan der stadigvæk være, at du har nogle opfølgende spørgsmål og nødknækker, og dem er du velkommen til at sende på mail, kvit og frit, så besvarer vi det. Vi ved godt, at et kursus i sig selv måske alene ikke gør det. Det her kursus kræver egentlig ikke de helt store forudsætninger, men altså har du snuset lidt til Power BI, lavet nogle rapportkomponenter, det kan være over i Excel, nogle diagrammer og den slags, så er det bestemt en fordel. Jeg håber i hvert fald at se dig på kursusgangene i den kommende tid.